YouTube. Det er Anne Andersen tilbage med en ny video på matematikfester med episode 4 af Matematik Nørd. Seriøst. Og ja, jeg er ikke kommet sådan længere end det ved sidste dag. Jeg aner ikke, hvad det er, så jeg tror bare, jeg tager det på. Og lad os prøve. Og hvad er det nu? Jeg mangler 39. Det er et par spørgsmål. Og det der virkelig net, det er boom. Vi har lige haft dem til det, så det er fint nok. Jeg elsker det. Og jeg tror, det her spil, det er det jo faktisk ikke. Det er... Hvor den lød det til? Ja. Jeg har nogle gange bare taget lang tid om det. Det er seks. Så kommer der et trøj og... Jeg tror, det her. Der kommer i det. Okay, det er... Det er ikke 8, vel? Jo, 8 gange 19. Det kan jeg godt regne ud. Det er... Det her... Minus 38. Det kan jeg godt finde ud af. 8. Hvis så bliver det... Så regner den forkert. Det er den her. Det er 100 på. Boom. Let nok. Det der kommer op på en stor blyant. Godt. Jeg havde den der så langt. Ja, det er sådan noget. 10 eller... Nej. Åh ja, hej webcam. Det er forkert. Ikke? Åh, jeg tror. Bam, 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 bam. Det er den her. Ding, ding. Jeg er endelig regnet, endelig kan finde ud af alle de her spørgsmål. Okay, det er 40. Hvad vil jeg gøre? Det er 18. Og ja, tak. Næste. Jeg tror det er det. Nu er det rigtigt. Boom. Okay, det er alt drevet mig til. Okay, 40, 96. Hvad sker der for mig? Det går jo vel andet for mig lige nu. Det er 42 i hvert fald. Bing. Ha. X, det er minus 8, minus 8. Skal jeg seriøst bare regne gennemsnit i dag? 50, så er det 12,5. Jeg regnede det forkert. Igen. Okay, det er en 10. Er den her? Ja! Næsten skud på himlen. Ah.
Okay, det er det der. Ramme 8. 6. Så godt. Det er 10. 5 minus 9. 5 minus 9, det er... Åh, oh, nej, det er egentlig det, jeg ikke ved, hvad er. What? Oh, jeg forstår seriøst. Nogle gange er de der opgaver virkelig mærkelige. Yes. Jeg tror, jeg har lavet videoen kommet meget langt. Ej, 5 minutter. Jeg tror faktisk, jeg synes, det er altså længere det. Det er i hvert fald 20, så det der 4 gange bliver det 16. 16. Det er boom. Ding ding. Skal det være med whip cam? Godt, så vil jeg allerede fjerne de første. Så skal vi ned på. Lig. Åh, det var tæt på. Jeg tror faktisk bare, jeg blev talt noget om. Jeg vil meget gerne regne. Og jeg var, ved du hvad, jeg skal lade være med at filme på sjovt på det her tidspunkt. Jeg bliver sindssygt træt. Jeg er sindssygt træt. Nej, jeg skrev det forkert. Nej. Nej. Jeg skrev det forkert. Nej, det var dumt af mig. Aha! Jeg er så træt. Men ikke træt til, jeg kan godt finde ud af, hvad det der. 14. 14, det er 56. 56, det er... 1, det er 2. Åh, jeg var faktisk troet, jeg havde faktisk regnet forkert. Okay. 22 plus 28, det er 12. 50 plus 19, det er... Nu tager det lang tid, nu tager det længere tid. 3 i 9 minus 1. Tak. Ah, det er 20. Og den grund, jeg skrev det, er bare for, så jeg kan huske den bedre. Det har jeg ikke haft den, jeg har haft den her opgave før, synes jeg. Bare ikke på film. Det er sådan en mærkelig en. Som jeg regner forkert på. Ja. Hvad? Nej, hvad gjorde jeg? Jeg gjorde jo inden. Verdens stolteste dag, siger jeg bare. Den her gang narer du mig ikke. Boom. 4 gange 4, 16. Minus, minus 9, så er det omvendt, så bliver det til. Yes. Faktisk godt for mig. Okay, minus 7 i anden. Minus kvadrat. Boom. Åh. Find det mindste tal. Og det skulle være svært. Nej. Dun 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 dun.
Og der er nok en næste, det kan jeg lade vide. Åh, mand. Okay, nej, jeg kan godt regne det her ud. Jeg mangler 8 spørgsmål, jeg har virkelig faktisk spændt mig nu. Jeg vil helt sikkert ikke have minutter over 15. Kun i lange dage. Okay, det er 35 plus. 8,5. Så påstår jeg. Det er 80. Det betyder, at det bliver 16. Yes. Booyah. Endelig spørgsmål, jeg faktisk gider elsker at svare på. Jeg gider elsker at svare på. Det er 12. Lalala. Bum, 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 bum. Okay, jeg står her. Hvad? Ja, halvdelen af det her. Det er. Plus de 12.000. Det vel er, det er forkert. Tak, mor. Var det blevet lavet op? Ja, ja. Hvad er det, vi laver? Filme. Hvad? Filme. Filme? Ja. Det kan da ikke passe. Jo! Det tror jeg var herinde for telefonfisen. Åh, jeg hader sådan, når det er skabt. 5. Tak. Okay, nu vil jeg faktisk blive færd. Jeg bliver træt. Det ved jeg allerede, det er 50. 20. Jeg er fiasko. Det er så akavet. Kom nu mig, jeg skal blive hurtig færdig, inden der bliver sker mærkeligt. Hvad? Det går dårligt. 4-11. Nå, nu har jeg jo helt ding. Kom nu, Maja, så skal jeg blive hurtigt færdig. Hurtigt. 4 divide. Jeg regn. Man. Hvad sker der? Kom nu, Maja, jeg skal have. Nej. Kom nu, Maja, kom nu, Maja. Jeg vil skal lade være med at trykke på sådan noget. Kom nu, Maja, kom nu, Maja. 16. 16 plus 4. Den har lært at blive uendelig færdig. Første gang, jeg var glad for at stoppe videoen. Nå, men lige ved hvad? Jeg håber ikke, at jeg kunne lide på den video. Og jeg håber, at I har en god dag. Og gå efter 3 likes.